Saiu. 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 Hej, Saiu. Hej, Saiu. Hej, Saiu. Jeg hedder Signe. Ja. Jeg hedder Julie. Jeg hedder Ida. Jeg hedder Signe. Og i dag skal vi vise jer, hvordan man steger den perfekte skumfidus til Sankt Hans. Man skal der finde en god pind. Først man skal der finde en god pind. Og det er Julie, der er skumfidus-eksperten. Så det er hende, vi følger. Det her, det er en god skumfidus-pind, fordi den er lidt tyndere her, og så er den lidt tyr her. Det er faktisk, det er rigtig, det er en rigtig god ryg. Det er en rigtig dårlig pind. Jeg skal lige sidde lidt, så den ikke falder af. Jeg er klar med kiksene. Vi kan lave ikke ind i flammerne med den. Den er god, den der. Er den færdig, Julie? Den er færdig. Den er perfekt. Åh, oh, åh, oh, åh. Oh. Yeah. Vi vil måske ikke give den, så se her. Perfekt. Og æd den. Taste, taste. Jeg er klar med to kiksene. Mmm, sig det godt. Mmm, mmm. Tippet ja. I ugens video der. Mm. Ugens tip, jeg har puttet et stykke polychokolade her imellem. Det smager mega godt. Kom, tak for i dag, alle sammen. Vi ses.